Her har du et rummeligt amerikanerkøleskab i et rigtig flot design. Det har flere gennemtænkte løsninger, som vil passe godt på dine madvarer. Som det ses, så er fronten af skabet i stål, og derudover har skabet også stål i siderne. Det er altså en rigtig lækker detalje, som man kun ser på ganske få skabe. Så det er ideelt at have stående for sig selv, da du har stål på alle tre sider. Og som de fleste andre skabe af den her type, så har du også et display på fronten, hvor du har alle indstillingsmulighederne. Alle muligheder står naturligvis godt beskrevet i manualen, som medfølger. Derudover så har du også en is- og vanddispenser på fronten. Skabet kræver direkte vandtilslutning, og der følger som standard 5 meter vandslange med. Det har en kapacitet på 333 liter i køl og 164 liter i frys, svarende til ca. 33 indkøbsposer med mad. Så der er godt med plads til madvarerne selv til den mellemstore familie på 3-5 personer. Målene på skabet er 181 cm i højden, 91 i bredden og 69 i dybden. Vær opmærksom på, at du har brug for lidt ekstra plads på hver side af skabet, så du kan få fuld udtræk af skufferne. Forvent, at du skal have op til 40 cm på hver side, og husk for en sikkerheds skyld at tjekke, om skabet passer ind hjemme hos dig. Skabet ligger i energiklasse A+, som er det niveau, de fleste amerikanerskabe ligger i dag. Som du kan se, så er skabet udstyret med en god LED-belysning. Det sikrer dig et godt overblik over din madvarer, og LED-pærer har en længere levetid end traditionelle pærer. Køledelen er udstyret med en ventilator øverst i skabet, og den sikrer, at der er en ensartet temperatur i hele rummet, da den kolde luft simpelthen ventileres rundt. Uden ventilator har køleskabene en tendens til at være koldere i bunden, end de er i toppen. Det undgår du altså på det her skab. Derudover så har du også et airfresh filter, som reducerer lugt fra mad og reducerer overførsel af smag og lugt til sarte madvarer, som f.eks. nogle oste. Det er også udstyret med et svaleafsnit, som især er godt til opbevaring af kød og fisk og mælkeprodukter. Fresh Protect-boksen er køligere end resten af skabet og holder derfor let fordærvelige fødevarer, som f.eks. fisk, kød, mælk, yoghurt og ost frisk i længere tid. Det er desuden også udstyret med to grøntsagsskuffer, hvor der er mulighed for at sikre en optimal luftfugtighed for dine frugter og dine grøntsager. Du har tre hylder og en flaskehylde i køledelen. Den midterste hylde kan justeres i højden, da der er to sæt riller i siden af skabet. I lågen der finder du fem hylder, hvor den øverste kan bruges som smør- eller ostefag. Fryseren er delt op, så du har to skuffer og tre hylder. Derudover har du fire hylder i lågen, så du har godt med plads til opbevaring af din madvarer. Fryseren er også udstyret med No Frost, som er en automatisk afrimning af fryseren. Den afrimer simpelthen sig selv med jævne mellemrum, og derved bevares energiniveauet, og den frosne mad holder sig en videre længere frisk. Der er naturligvis mulighed for hurtig indfrysning af din nyindkøbte madvarer. Du skal blot aktivere funktionen på betjeningspanelet på fronten. Alt i alt får du altså et stort og rummeligt amerikanerkøleskab med en flot finish både på fronten og i siderne. Og har du nogle spørgsmål, er du velkommen til at kontakte os.